Hej alle sammen. Velkommen tilbage til vores lille, eller det er faktisk kun den jeg lige er på, som jeg kalder byg. Det er ikke lige den sædvanlige med min lillebror. Den er jeg bare lige hurtigt i. Vi skal nok optage den anden lige om lidt. Vent på den. Sådan der. Så vi skal lige ud og jeg vil gerne på den her kort her. Det var der, hvor de der sted, det var der, hvor det lille hus. Hvor fanden var det? Det er ikke det, der her, tror jeg. Var det ikke det? Det skal være på kobbelstol. Wow, se lige den her lille skrant, jeg har fundet. Ja. Men det er rigtig irriterende, at jeg ikke aner, hvor jeg skal hen. Har du et kort? Mike, der står jeg starter smart 1. Ja, nu har jeg ikke noget kort, og nu aner jeg ikke, hvor jeg skal hen. Jeg har heller ikke noget kort nævnt. Tror jeg nok kobbelstol. Stone. Skidt så herfra. Hvad fanden? Hvor er du henne? Nede i en grot. Skal du gå med? Så kan jeg gøre det. Vi ser ikke nogen episode. Ja. Hvilken episode er det? Det er det, episode 3 for mig. Ja, nu hvor jeg er med. Det er stadig episode 3. Du er bare gæst. Det må ikke sige sådan. Okay, den her video kan vi ikke bruge. Jo, vi kan sgu. Hvorfor er min Phoenix? Nå ja, jeg tog kuldt ud. Wow, det var højt. Koble. Ja, koble. Hvorfor går det så langsomt? Jo, Ja. gør det altid. Jeg render bare rundt og ikke aner, hvor jeg skal hen. Jamen, skal jeg hjælpe dig? Ja, tak. Så der må lige få at lave kort. Ja. Nu har jeg et kompas. Så nu har jeg bare papir. Og det kan man få ud af sukkerrør. Nu burde jeg have ting nok. Ja. Nu har jeg den lavet. Skal jeg få en lov for den her? Så jeg bare gå lige ud. Ja. Derfra. Du kan se et bjerg, du skal hen mod. Det er om bag de træer. Nu burde du begynde at kunne se stedet. Nej, for jeg skal først om bag det der bjerg. Hvor er det her bjerg mellem os? Hvad fanden? Jeg skal lave noget sand. Jeg skal lige ud og have noget sand. Jeg var nede af mig, og det 6 diamanter. Klart. Folk ikke gik ind i din butik. Som jeg lige har købt noget af også. Hvad har du købt? Mad. Jeg har brug for noget. Hvor meget? En hel række. Jeg har betalt med diamanter. Hvor mange? Mange. Hvor mange? Hvor skal du hen, Mike?
gå igennem hullet der. Så kommer du hen. Ja, nu nærmer du dig meget. Jeg har set mig. Jeg kan også se dit. Så er jeg ved mit hus. Oh god. Cirka. Nej. Vi vil sige tak for os med alle sammen. Hej.